Så blev det lørdag den 31. januar, og det er sæsonens sidste jagtdag. Jeg er på vej til et spot, og det er på Møn. Det er igen lidt svært at finde nogle steder uden at ryge ind i is, men der skulle være til her. Der ligger i hvert fald en helvedes masse gråænder lige fremme her. Jeg var også afsted i går, men fik ikke rigtig noget film ud af det. Der var også på Møn, men nede sydpå, og det blæste en halv pelikan. Der var ikke særlig meget andet træk, men det lykkedes der at få en grågås og en bliskås, men det var inden for den sidste halve time, så det var cirka en time efter solnedgang, så der har jeg ikke kunnet filme noget som helst. Så nu skal jeg lige et lille stykke op af kysten her. Jeg har valgt et spot, hvor jeg ikke skal ud og krydse noget, fordi at i dag skulle den blæse op til 11-12 sekundmeter. Og der er forholdsvis lavvand i dag, så jeg vil gerne finde et sted, hvor der var lidt mere vanddybde på. Der er lidt pibeænder, der padler i hvert fald de to forreste der pibeænder. Jeg kan ikke helt se, om det er gråænder de sidste derinde. Men i hvert fald så ligger jeg et sted, hvor hvis det er, så kan jeg gå hele vejen tilbage til bilen og komme i land. Det er det. Det var altså pibeænder de første af dem der. Så har jeg sat mig i prammen, og klokken den er... Hvad er klokken egentlig? Den er 5 minutter over 1. Altså jeg havde en masse gråænder og pibeænder, der lå herinde langs med kysten. Jeg har ikke lagt mig så langt fra land, fordi det blæser helvede til. Så der har været lidt ænder i luften. Men jeg har lånt et shotcam. Det er jeg lidt spændt på. Se om det kan forbedre min skydning. Og om jeg husker at få tændt for det og alt det der. Lige nu, der er tingene lagt ud. Jeg kører med nogle gæsser inde. Og så har jeg lagt lidt andet grupper ud. Der er forholdsvis dybt her, selvom jeg er så tæt på land. Det tror jeg ikke. Det gør mig ikke så meget. Det gør det altså ikke. Men jeg kan godt mærke, at der vinden, der er godt træk i prammen, så man lægger lidt og vrider lidt frem og tilbage her. Men meningen er i hvert fald, at jeg bliver til en bedre ende i dag. Jeg har 500-600 meter. Umiddelbart sådan som vinden er, og det skal faktisk tiltage en lille smule, så bliver det nok, at jeg kommer til at trække land. Gå ind langs med kysten derinde, så nu prøver vi at se, at der skulle dukke noget op. Ja, det var bramgæs. Jeg troede ellers lige, da de kom med silhuetten lidt ude. Det var et par bram, der havde nu været en grågås. Det var meget godt til skud. Der har vi der en skallesluger. Dem var der godt nok også mange af i går. Sindssygt mange skallesluger. Så har vi lige noget på vej hen. Det er kraver. Det var kraver. Lige ude på rækkevidde, synes jeg. Det så jeg. Jeg havde en skallesluger, jeg var lige ved at få i hovedet. Den skynder sig væk nu. Den skal ikke have noget ud af det. Den kom ellers skide godt, må man sige. Den landede lige herude ved den forreste gås her. Så camouflagen virker der. Så er der en time til solnedgang. Og det er ikke fordi der er så
eget liv har været en del skarv forbi. Jeg har haft en enkelt skudchance på en gås, og så har jeg haft en enkelt skudchance på nogle fibaner. Der har været nogle gode trækker ind, men det er langt ude. Så vi venter og ser, hvad der sker. Så er det solnedgang. Jeg vil sige, at der er ekstremt stille i dag. Jeg har kun haft 2 chancer. En på en gås og en på en piband. Der har egentlig sådan været okay med fugle i luften, men langt væk har de kørt hele vejen ude sådan 100-200 meter udenom og så drejet ind i bugten her bagved mig. Der kommer også en flok ender der, men de har slet ikke ret til herovre. Jeg har haft lidt problemer med, at mine lokker simpelthen er frosset til. Så jeg har været ude et par gange og skulle banke is af dem. For efter sank de, så var der sgu dykkeender i stedet for. Så nu går solen ned. Så ser vi, at lige skulle dukke noget op her i lukketid. Ja, problemet ligger også lidt i, at alle mine kald, de er simpelthen frosset til. Så jeg kan slet ikke få noget lyd ud af dem. Så jeg tror, jeg skal satse på det visuelle. Og ikke på at kunne kalde noget til, at der er helt taget nogen af dem. Og jeg kan få lidt gang i gåsekaldet. Gåsekald. Jeg kan simpelthen smage den. Der var lidt gang i det der. Det har været et godt gåsetræk her, men de ligger så ned sammen med svanerne, jeg har liggende langt herude på min venstre hånd. Men lad os nu se, om det bliver lidt dårligere sigtbarhed. For dem i hvert fald. Det kan lade sig gøre at få trukket dem lidt længere herover til. Han er der lige en troldand i lokkerne, der mindst har afværet 0-turen.